Ready? Okay. Hej til Dina og til resten af mine klassekammerater fra gamle dage fra Karolineskolen. Tak for din mail, Dina, og tak for ideen om at lave denne her Kom sammen af den gamle klasse fra Karolineskolen. For det første vil jeg undskylde mit dansk, som ikke er det samme, som det var dengang, selvom jeg aldrig var særlig god til at stave. Men gennem de mange år, som jeg nu bor i Israel, så har jeg også glemt noget af mit dansk, så I må undskylde, hvis min dansk ikke er, hvad det har været. Som jeg aftalte med dig, Dina, så sender jeg min tale til, hvis man kan kalde det tale, til jeres sammenkomst i Danmark. Jeg vil meget gerne have været med i person, men desværre, måske ikke så med desværre, men vi har et bryllup her i familien i næste uge, og min mor er her fra Danmark, så jeg kan desværre ikke komme og være med i person. Men jeg ville meget gerne være en del af dette initiativ, og derfor så bad jeg dig om jeg kunne sende et par ord over computeren. I dagens tid, så er det ikke så svært at få en message fra den ene ende af verden til den anden ende af verden. Så i hvert fald her er jeg. I kender mig og kan måske huske mig, selvom jeg måske har ændret mig en lille smule siden dengang. Jeg mindes vores dage sammen i Karolineskolen. I kan nok huske og kommer nok til at tale om en masse forskellige ting, som man kan huske fra de gamle dage. Fra da vi begyndte i Karolineskolen i den gamle bygning. Jeg har glemt, hvad gaden hedder, men det ved I sikkert. I hvert fald husker jeg fra den gang mange forskellige ting fra vores lærer. Hvis I husker, vi havde en herr Kurzweil Zatal, som var vores lærer, og som vi lavede madskæg med. Jeg kan huske, de mælk, som vi fik i gamle dage, var sådan nogle trekantede mælk, som jeg ved ikke, om nogen kunne lide dem. Jeg kunne i hvert fald ikke lide dem. Og da han så bankede i bordet, så kan jeg ikke huske, hvem det var, som lagde mælken ind under hans hånd, og så skete hvad der skete. Eller hvis I kan huske, hvordan han kunne se med brillerne, da han skrev på tavlen, kunne han se, hvad der foregik i klassen, og kunne sige, hvem der sendte et papirsfly fra den ene til den anden. Jeg kan huske i gården der, Aron Skop, som var, jeg kan huske, hvad det hedder, som passede på i gården, og om vinteren, så ville vi så kaste snebolde og prøve at ramme ham, og så hvis vi ramte ham, så vende os hurtigt om og kigge den anden vej. Jeg husker så mange forskellige ting, selvfølgelig fra vores gamle dage. Vores tur til Norge, hvis I kan huske det, på båden og på den gård, vi var. Og jeg kan specielt huske, at vi havde en fodboldskamp mod Sverige, og vi vandt 1-0, og jeg stod på mål. Jeg havde en lille smule astma, hvis I kan huske dengang, og havde nogle specielle piller, og nogen sagde, at de piller måske gav mig speciel energi. I hvert fald vandt vi over Sverige 1-0, og det var vi meget stolte over. Det var i avisen, i den lokale avis, da vi vandt over Sverige 1-0. Siden tror jeg, at Sverige har vundet mere over Danmark, end Danmark over Sverige. I hvert fald, jeg husker de mange dage, vi havde, og uger og år, som vi havde sammen. Karolineskolen har givet os alle en basis til vores liv, og jeg er sikker på, at alle har taget deres vej i livet baseret på de år, som vi var sammen i Karolineskolen. Og Dina, det er en utrolig flot idé at bringe os sammen igen for at kigge tilbage i tiden og kigge på, hvordan dengang vi måske forestillede os fremtiden, og hvordan fremtiden så udviklede sig for hver en af os. Jeg er sikker på, at I taler sammen og fortæller hinanden om jeres liv, og hvad der er
overkommet jer over de år siden I var i Karolinskolen. Jeg selv vil fortælle jer meget kort, fordi de mange år, der er gået siden dengang, er jo et liv, og der er så mange ting, som er sket for alle os, men for at gøre det kort, så kort som jeg kan gøre det, efter Karolinskolen, som I ved, jeg som er religiøs jøde, så bestemte jeg selv med mine forældre, at jeg ville gå på en yeshiva i 2 år, og der var jeg så i England. Derefter ville min far, hvis I husker ham, have, at jeg skulle have en uddannelse, og jeg kom så tilbage til Danmark, hvor jeg var på et gymnasium, teknisk gymnasium, for 1 år, hvor jeg tog min gymnasiumuddannelse, og derefter rejste jeg så til Israel, hvor jeg var i 4 år på en engineering og rabbinalsk skole, hvor jeg fik min engineering degree, electrical engineering, og samtidig blev jeg også uddannet til rabbiner, som var noget, som jeg gerne ville kombinere i mit liv. Og efter jeg var færdig med min uddannelse, så fandt jeg så min kone, måske på en lidt anden måde, end I er vant til. Med den religiøse måde er gennem en shidduch, det vil sige, at der er nogen, der foreslår en pige, og så går man så ud et par gange, 4-5 gange, og lærer hinanden at kende. Og hvis det passer sammen, så bestemmer jeg sig til at gifte sig. Og det var så det, der skete. Jeg prøvede et par, og så fandt jeg Baruch Hashem, den rigtige kone til mig. Hun hedder Elisheva, eller Elisabeth, og hun er født Zimmermann fra England. Vi mødtes først i England og derefter i Israel, og bestemte, at vi ville gerne bygge vores liv op sammen, og blev gift i England, og derefter, efter at have været en lille smule tid i Israel, bestemte vi os til, at vi ville gerne gøre en shlichut, og tog tilbage til Danmark, hvor vi var i 3,5 år. Elisheva lærte dansk, og når vi ikke vil have nogen skal forstå, hvad vi siger, så til den dag i dag taler vi dansk sammen. Og vi brugte de 3,5 år. Jeg hjalp min far, Zichrono Livrocha, i hans fabrik, Bongu, hvis I husker. Good Taste dametasker. Og samtidig arbejdede jeg også i den lille shul, som den hed, den lille synagoge Machzik Hadash, med cheder og med undervisning for både børn og voksne jødisk undervisning. Efter 3,5 år, så bestemte vi os til, at hvis vi ikke tager tilbage til Israel nu, så som I andre og de fleste andre, vil vi blive hængende i Danmark resten af vores liv. Og vi følte, at vores hjem var i Israel. Så selvom mine forældre ikke var så glade for det, bestemte vi os til at rejse til Israel, uden at vide, hvad jeg ville gøre, eller Elisheva ville gøre i Israel. På det tidspunkt havde vi allerede 3 børn. Tzipora, Jakob og Chava. Vi kom tilbage til Israel, og vi flyttede til den område, hvor jeg sidder nu, i Har Nof i Jerusalem. Og vidste ikke rigtigt, hvad jeg skulle gøre. Jeg prøvede måske at få et job som en lærer. Men den første Shabbat, hvor vi var her i området, det er et lukket område om Shabbat, så man kan gå tur på gaden. Så mødte vi en nabo, og vi bestemte os til at hilse på ham og tale med ham. Og efter Shabbat kom han og bankede på døren og sagde, at han har et job til mig. Og så begyndte jeg så min karriere som en direktør af et program, som involverede at sætte op skoler for jødiske børn i Frankrig, i Rusland og i Sydamerika. Og der var jeg for 2 år. Det var meget spændende, og meget af det, som jeg gerne ville gøre i mit liv. Derefter blev der åbnet en ny organisation. Det var i 1999, da der begyndte at komme en masse russiske jøder til Israel, cirka 1000 om dagen. Og jeg fik en opringning en dag, at der var en ny organisation, som gerne ville hjælpe de russiske jøder i Israel, og de ledte efter en person, som boede i Israel,
men som havde en baggrund ikke fra Israel, som kunne forstå også amerikansk mentalitet, og de ville gerne have, at vi skulle åbne en organisation, som kunne hjælpe de russiske jøder. Jeg følte, at det var en challenge, og bestemte mig til at tage det job, uden at vide, hvor det ville føre mig hen i fremtiden. Jeg tog jobbet og begyndte med et bord og en telefon og mig selv og et budget på $500.000. I dag, cirka 22 år senere, er jeg direktør for et stort kæde af skoler, fra børnehave til elementary school og bagefter gymnasie for næsten 7.000 russiske børn, som bor i Israel. Vi har mere end 700 lærere og arbejdere, som arbejder under den organisation. Vi har et budget, som kommer nær $25 millioner om året, og foreløbig kører jeg det hele. Selvfølgelig, vi har et kontor, vi har cirka 15 til 20, der arbejder på kontoret, og så har vi skoler over hele Israel, fra Arad og Jerusalem nede i Sydisrael, og op til Akko og Nazareth oppe i Nordisrael. Det er et meget, meget spændende arbejde. Jeg føler, at det giver mig utrolig meget satisfaction. Jeg kan huske, hvad det hedder på dansk. Og det er meget, meget spændende. Det er virkelig det, som jeg følte, at jeg ville gøre med mit liv. At kombinere et job med at give til andre, og specielt inden for jødisk education. Samtidig med, at jeg gik frem i min position, så også familievæssigt gik vi videre, Baruch Hashem, og i dag har vi, Baruch Hashem, 9 børn, og i mellemtiden 4 børnebørn. Vi har 4 børn, der er gifte, og stadigvæk 5, som endnu ikke er gift. Baruch Hashem, Hashem har været meget god mod mig og min kone, og vi har en utrolig speciel familie. Lige nu er vi ved at lave et grillparty for et af mine barnebarn, som bliver 2 år, Maja, som er 2 år i dag, og min kone venter på, at jeg skal komme tilbage og tage mig af grillen, men jeg sagde, at jeg skulle lige først tale med alle jer og hilse på og se, hvordan I har det, og jeg får nok forhåbentlig en rapport efter jeres party eller sammenkomst. Som en rabbiner, så ved jeg, at når en gruppe af jøder kommer sammen, og specielt hvis det er til et måltid, så er det pleje, at man siger noget fra ugens tekst i Toraen, og jeg tænkte på en ting, som måske er relevant til alle os. I denne uges tekst, som vi læser næste Shabbat, Parshas Lech Lecho, der er det Abraham, som bliver kommanderet af Gud, at han skal gå fra, hvor han kommer fra, til det land, som Hashem vil vise ham. Det var en stor prøvelse for Abraham, da han skulle forlade sin familie og sin baggrund og gå til et sted, som han endnu ikke kendte. Vores kloge siger, at der var 10 prøvelser, som Abraham fik. En af dem kender vi alle. Det er den, hvor han blev befalet at tage sin eneste søn, Isak, og bringe ham som et offer. Eneste søn fra Sarah. Og bringe som et offer. Og Abraham stod også op til den prøvelse, og var parat til at ofre sin søn, og i sidste sekund kom så Gud og sagde til ham, at han ikke behøvede at gøre det. Vores vise har fortalt os, at den prøvelse, hvor Abraham blev bedt om at forlade sit land, var en større prøvelse end den, hvor han blev bedt om at ofre sin søn. Og det virker mærkeligt, fordi er det ikke det sværeste i verden at ofre sin eneste søn. Der har jeg så set et svar fra Kotzker Rebben, som siger,
at det er rigtigt nok, at det var måske for det øjeblik en større prøvelse at ofre sin søn. Men den prøvelse at forlade sit land og forlade sin baggrund og gå til Israel, var en prøvelse, som var for hele livet. Det var ikke bare noget, man skulle løfte sig for et sekund og gøre noget utroligt. Det var noget, som man skulle fortsætte med at gøre dag efter dag, år efter år. Og det var så det, som vores vise siger, at vi lærer fra Abraham. Det med, at hvis man gør noget, skal man gøre det. Hvis man føler, at noget er rigtigt, skal man gøre det. Ikke kun i en kort periode, men fortsætte med at gøre det gennem hele livet. Til at tage det tilbage til min personlige vej i livet, så har jeg altså fulgt den vej, og på en vis måde forladt min baggrund, forladt min familie, som blev tilbage i Danmark, for at gå til det land, som er det land, som Gud har givet os jøder. Og jeg er utrolig glad for, at jeg valgte den vej, og er glad for at bo i Israel, i Jerusalem, og alle mine børn er glade for at bo her. Og jeg håber, at måske en dag nogle af jer vil også komme tilbage. Jeg er sikker på, at I alle sammen er tilknyttet til Israel og til det jødiske folk. Men vi håber, som alle jøder håber, at en dag vil alle jøder komme tilbage til Israel, og så vil vi måske kunne mødes igen, og Dina, så kan vi måske lave en anden reunion her i Israel, i Jerusalem. I mellemtiden ønsker jeg alle, at I skal have det godt, og at fortsætte jeres vej i livet på den bedste måde for jer, og ønske alt godt. Og vi kan ikke sige nu et Shana Tova, men vi kan i hvert fald ønske, at vi skal kun give hinanden gode nyheder. Ha' det godt. Hej fra mig, Michael. Okay, jeg vil bare vise jer, at det var rigtigt, det jeg sagde om, at vi laver grillparty. Det er vores balkon her. Hvis I kigger ud her, så kan man se, det er lidt mørkt nu, men man kan se over bjergene ind til Jerusalem. Så vi er ved at lave grill her. Vi har grillparty her. Det er min datter Khaya, og her er min kone Elisabeth. Ja, hej. Hun taler dansk. En lille smule i hvert fald. Ja, kan du huske en lille smule. Jeg kan godt huske lidt af mit dansk endnu. Ja. Okay, så det er til min klasse. Ja, okay. Jeg skal gå aften til alle sammen, og de skal nyde det sammen. Det taler bedre dansk, end jeg gør. TB. Ja? Just say hello to the camera. Det er datter her. TB. Kan du tale dansk, TB? Lidt. Lidt. Okay. Altså, og her kommer nogle af børnebørnene. Her, Shira, Shira, say hi to the camera. What's this? Det er Tibis. This is cool. Og Rivi, one thing, Rivi, not him. Rivi, say hi. come and to say the camera. hello. Say hello. Where's mommy? Hej. Og så har vi også 2 drenge. Det er ikke dem der her, det er nogle gæster. Okay, så have det godt. Hej. I kan ikke lugte grillen her, men det lugter godt. Hej.